Bis denn noch. Komm, jetzt kannst du. Einschlag, hol. Jatuh kayu. Tiga tujuh, cing lo malio. Tapi ada leo, cing.
i det militære liv, hvad har jeg sådan en bil, der brugt til sådan den der? Inden musik, hvad er det der? Kotvu. Tam to bolo, že hore, to nebude. Хорош, Соро! Thank you.